En lille follow-along træningsvideo til hoftemobilitet og styrke. Vi starter lige med at tage en yogablok. Det kunne også være en kogebog eller en colaflaske. Strækker benene. Først det ene ben. Løfter stille og roligt 20 gange til den ene side. Det var 10. Det var 20. Hvis man gør det lidt sværere, så kan man jo lade være med at støtte med hænderne. Så får man lidt mere udfordring. Og det var 10. Det var 20. Til den næste del, der skal I bruge en timer. Bare downloade en Tabata timer på nettet. Det er 8 runder af 20 sekunder. 10 sekunders pause mellem til at skifte øvelsen. Og et indløb på 20 sekunder, det skal vi selvfølgelig også bruge til noget fornuftigt. Starter med at lægge knæene til den ene side i vores 90-90 vinduesviskeøvelse. Kører vi 20 sekunder stille og roligt fra side til side. Ideelt set uden at hænder hjælper. Så får vi lidt mere udfordring. Herfra går vi direkte videre i at lave knæløft. Og så til den anden side. Ellers løfter underbenet. Prøv at holde knæet i gulvet, så det er en mikrobevægelse, hvor vi roterer hoften udad. Så skal vi lige have det til den anden side også. Kør igen, hvor vi løfter. Kør med underbenet. Når ud i bipper. Kør stille og roligt op. For mig er det her noget sværere med venstre side end højre side. Kan man muligvis også godt se på billederne. Godt. De to næste øvelser er lidt mere fysisk krævende. Starter igen i vores 90-90. Herfra skyder vi hofterne fremad og kommer op og sidder knæene først til den ene side. Mærke. Skifter side. Køber en snak sammen øvelse bare modsat side. Det her er nok den øvelse, hvor det er rart at have en god måtte eller en pude under knæene.
Sidste 2 øvelser starter vi igen fra vores 90-90. Så vidt muligt uden at sætte hænderne i. Man kan gerne sætte hænderne i, hvis det er det krævende. Løfter op, kører hele vejen ud, retter op, holder sammen igen og kører tilbage igen. Og skifte side. Og så kan man jo tyvstarte lidt, hvis man nu sidder og keder sig. Og de sidste 20 sekunder plejer jeg lige at tage 10 til hver side. For lige at få det hele til at falde på plads igen. Det var det. Det er det, jeg prøver at træne et par gange om ugen for at holde hofterne smidige og friske.